Goddag, jeg hedder Jakob Kleberg. Jeg er vært på podcasten Tag lederskab, mærk friheden. Det handler om, at vi alle sammen har et helt unikt blueprint, en arbejdstegning. Det hedder også et horoskop, og der står en planet, der hedder Saturn. Der står, hvad du skal tage ansvar for. Og hvis du ikke tager ansvar for det, så bliver du aldrig reelt fri. Det er en rejse, jeg selv har været på, og jeg vil bruge den erfaring, jeg har haft fra hele mit lange liv. Fra da jeg var barn og boede i skoven, til efterfølgende blev uddannet som forretningsmand, og i dag er astrolog. Til at tale med bevidste, kærlige mennesker, som på hver deres måde har været med til at tage ansvar for netop deres liv. Jeg glæder mig til at møde dig. Jeg vil gerne byde velkommen til Marianne Mikkelsen. Tusind tak. Og i dag er det jo fuldmåne i vædderen. Jeg siger vædderen, fordi solen står i vædderen, men månen står rent faktisk i vægten. Og vægten, det er noget med at finde balance. Og fuldmåne, det er ligesom muligheden for ligesom at slippe noget, der måske har bragt os ud af ubalance. Det er sådan, jeg tænker det. Og du er min gæst i dag, fordi for det første, fordi jeg kender dig, fordi du har sagt ja, men også fordi, at som jeg ligesom ser på dit arbejde udefra, så har det egentlig været noget med at skabe balance i andre, og måske også i dig selv. Og jeg vil godt lige om lidt, at du selv præsenterer dig, men jeg vil godt have det første spørgsmål til dig. Det er, og det er noget i forhold til din måne. Den står i Skorpionen, ligesom min måne, så det er jo et rigtig fint sted. Men nogle, de træk, der er ved en skorpionmåne, det er, at man ligesom også lige beskytter sig selv og ikke fortæller så meget. Har du lyst til at fortælle lidt om dig selv, som du måske ikke har sagt så mange andre steder, og noget måske omkring, hvor du kommer fra, hvad din barndom var, og hvad du egentlig er vokset ud af nede i Esbjerg, hvor jeg ved, du er født? Ja, men selvfølgelig. Jamen, det er da rigtigt, at man kan sige, at de første, tror jeg, 30 år af mit liv var jeg meget tilbagetrukket. Og så, så fandt jeg et sprog, vil jeg sige. Fordi for mig kan man sige, mange af de oplevelser, jeg havde indvendigt, der manglede et sprog, eller savnede et sprog til at kunne udtrykke det. Og måske også nogle omstændigheder eller sammenhæng til at kunne udtrykke det. Og da jeg var i 20'erne, hvis vi skal tale om månen, der havde jeg jo den her fantastiske Pluto hen over min måne. Så mit liv forandrede sig nærmest på meget kort tid. Fra egentlig, jeg var der var jeg egentlig sådan, der dansede, jeg kunne godt lide at bevæge mig og danse. Og jeg fik også udtrykt mig selv meget igennem det. Men jeg blev ligesom kastet ind i mig selv. Og i 5 år, ret hæftigt vil jeg sige, og når det er Pluto hjem, så må man overgive sig. Eller, man har ligesom ikke noget andet valg. Så i de 5 år derefter, der mediterede jeg meget, bad. Og man kan sige, hvis det havde været i dag, jeg tænkte, hold op, hvis jeg havde haft en lærermester. Men jeg havde ikke, hvad skal man sige, den vej jeg kunne gå på det tidspunkt, det var den indre vej. Det var meget gennem bøn og meditation. Og derefter så, uden jeg kan sige, at jeg overvejer, skal jeg blive healer, eller hvad skal jeg være, det på en eller anden måde udvikle sig naturligt. I dag kan jeg ikke sige, hvorfor startede det. Det gjorde jeg bare. Og det er kommet af, hvis man lige skal springe tilbage til det, det er, at jeg er født i det vestjyske i en lille landsby. Og jeg vil sige, det der prægede mit barndomshjem, det var hvordan skal man udtrykke det? Det var en åbenhed over for andre mennesker, at være en del af det samfund, man er, eller for eksempel den lille landsby, at man være en del af det. Og også en, hvad jeg kalder det, hvordan skal man udtrykke det? Jeg skulle lige til at sige tro, men jeg er selvfølgelig også bundet af mennesker i mine aner, hvor tro var en stor del af deres tilgang til livet. Og det at tro, forstået på den måde, det er jo det er ikke en anden, hvad skal man sige, men det er en tro på livet, en tillid til livet, og en tro på det at være medmenneskelig. Det er sådan set, det lyder måske af store ord, men det var meget det, jeg lærte eller oplevede som barn. Vores hjem var altid åbent for mennesker, der
der på en eller anden måde, måske havde, det var mine forældre, de havde en installationsforretning, og hvad kan man sige, på mange måder oplevede jeg, at de mennesker, der kom med det barndomshjem i forretningen, eller når min far tog ud, det var også mange gange, jeg ved, der blev betroet meget til mine forældre. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, altså, nu nævner du selv det med Pluto, fordi du er rimelig velbevandret i astrologien og kender i hvert fald dit eget horoskop rigtig godt, dit eget blueprint, din egen arbejdstegning, sjælens arbejdstegning. Du sagde sådan, du sagde, at så gik månen over min Pluto, og så gik der 5 år, og så var jeg videre. Kan du fortælle lidt mere om, hvad der hvad betød, hvor kom, havde du et arbejde dengang, og så lagde du ned i 5 år og bad, eller hvordan, 5 år er lang tid, kan man sige, hvordan forløb det sådan rent fysisk praktisk? Hvad levede du af? Hvis jeg tror, jeg levede af arbejde forskellige steder, for eksempel i børnehave på det tidspunkt, og jeg var lige flyttet til København, og fordi jeg boede i Aarhus, der var jeg også meget, der gik på noget omkring noget dans og sådan meget selvudtryk, meget det der mere sådan intuitiv dans inden for det, der hedder Aarhus Teaterakademi dengang. Ja. Og så tog jeg så til København, fordi jeg gerne ville udvikle og gerne lære noget mere omkring det. Men hvordan skete det? Jamen jeg kan kun sige, altså det var ligesom om, der var noget inde i mig, der var rent fysisk oplevet, men det som trak mig ind i mig selv. Altså det med længere at være ekspressiv, og det er ligesom, det havde mistet sin, jeg ved ikke, om man kan kalde det, mistet sin betydning for mig, eller. Selvfølgelig var det var en meget ensom tid. Ja. Det må jeg sige. Og, men ensom, hvad skal man sige, og samtidig var det også en tid, hvor jeg jo oplevede, man kan kalde det en indre styrke, eller et område i mig selv, man kan kalde det sin bevidsthed, om man vil, som jeg kunne mærke, hvor der kom lys og kærlighed fra. Ja. Og det ønskede jeg at undersøge, og jeg mediterede og bad og læste. På det tidspunkt læste jeg meget, sådan som moderen fra Sira Bindu, og som kvinder, der også måske havde haft nogle oplevelser, ikke fordi jeg ville sammenligne mig selv med hende overhovedet, men altså kvinder, der ligesom havde oplevet sådan noget inde i dem selv, de simpelthen bare måtte følge. Og det oplevede jeg. Jeg kunne ikke andet end at overgive mig til det, og havde nogle meget, meget dybe indre oplevelser. Ja. Hvad kan du se lidt ord på dem, hvad det var for en type oplevelse? Jeg ved godt, kender godt for mig selv, at nogle gange bliver det også lidt ude, at det er svært at sætte ord på, men er det? Jamen det var, jeg følte, hvis vi skal henføre til Pluto, jeg følte mig, at den smerte, jeg følte faktisk, jeg følte en dyb smerte inde i mig selv, som jeg også kunne definere som en længsel. Og det var den, jeg egentlig blev kastet ind i. Og jeg mødte jo en smerte, der var så dyb inde i mig selv, som jeg ikke oplever har noget at gøre nødvendigvis med det her liv. Det var jeg ved ikke, hvor meget jeg skal gå ind i det, men altså det var jeg følte nærmest på en måde så var der den her smerte, der nærmest var inde i mit hjerte. Jeg havde faktisk også nogle oplevelser, hvor jeg havde fysiske smerter i mit hjerte. Og det anden gang jeg havde det, fordi så tænkte jeg skal ikke på hospitalet. Så bad jeg. Og så var det som om, der var sådan en motor, der bare kørte for fuld, sådan nærmest for fuld galop, der bare kom bremsen, og så fossede blodet ud af min krop simpelthen. Og så faldt jeg til ro. Så sådan nogle oplevelser. Måske det var en af de stærkere, ikke? Og så jeg oplevede på en måde både en fysisk smerte, og også en følelsesmæssig smerte. Men samtidig, så var der også et lys. Og jeg vidste bare, at jeg besluttede for mig selv, kan jeg huske, at det her, det går jeg igennem. Det kan jeg godt gå igennem. Det går jeg, og så og jeg følte, at på en eller anden måde, så blev jeg ledt den vej, hvis man skulle sige det sådan, fra noget inde i mig selv. Og jeg følte, at det har jeg styrken til at gå igennem og møde det her i mig selv. Så, Pluto fortsætter med at gå rundt, og da du havde den, der gik over din måne, som jeg husker nede i skytten på et eller andet tidspunkt, det er så mange år siden efterhånden.
Nu er den jo lige gået ind i vandbærerne, så hvis du nu skulle give et råd til dem, der har månen i vandbærerne, som lige nu, på deres måde selvfølgelig, kommer til at opleve potentielt noget voldsomt, eller noget dybt, noget der skal forløses i forhold til månen. Og månen, det er jo vores karma blandt andet, det er jo vores familiekarma, det er noget af det dybeste, kan man sige, det er det, vi kommer fra. Og det er, altså månen, det er ligesom det ubevidste, vi skal slippe for at komme op i vores sol, som det er. Men mit spørgsmål var mere, hvis du kunne give et råd til en kvinde, der havde den samme alder, som du havde dengang i 20'erne, eller en mand for den der skyld. Og det er jo ikke sikkert, at de har den samme rejse, de har det formodentlig ikke. Der er mange andre aspekter af månen, tegn, men bare sådan et godt råd til unge mennesker i dag. Men det er jo selvfølgelig først og fremmest at have tillid til, at der er noget, man kalde det dybere, eller man kan kalde det større inde i dem selv. Der altid er der. Altså hvis man skal tale om den højere bevidsthed eller selv, eller hvad for et begreb, man nu vil sætte på det, det er der altid. Vi kan altid søge vejledning derfra. Og så vil jeg helt klart også anbefale mennesker at søge vejledning hos nogen, de oplever, kan guide dem igennem det. Ikke? Helt klart. Det var så ikke min vej dengang, men ja. Og nu springer vi lidt sammen. Men nu har vi fået lidt at vide omkring dig. Så jeg vidste måske noget af det, men lidt omkring, hvor du kommer fra. Det synes jeg var vigtigt. Og så springer vi dertil, hvor jeg mødte dig første gang. Jeg kan ikke lige huske, hvad året var, men det er cirka 10 år siden. Jeg har en ven, der hedder Lars Muhl, og han er stadig ven med din mand. Og på den måde så hørte jeg om drømmetydning og startede på drømmetydningshold. Og der har du så været, af min forståelse, det var jo dengang, det var i København inde i Dronningens Tværgade. Det var fysisk undervisning, og det er jeg jo mest til. Og der sad du så ved siden af Frank, og vi var en gruppe, der mødtes, jeg kan ikke huske hvor ofte. Og der blev vi vist også introduceret til farverne, tror jeg, eller også var det senere. Men hvis vi nu kan komme hen til der, hvor du ligesom har fået et samarbejde, både et samarbejde med en mand, eller din mand, samtidig med at du har haft dine egne aktiviteter. Hvordan har den rejse været? Hvordan er du endt der, kan man sige, hvor du er stadigvæk på en eller anden måde, ikke? Hvor I har et samarbejde til tider, hvor I arbejder sammen med noget fælles, og så andre gange er du ude for dig selv, ikke? Det er ikke sådan, der er dit liv lige nu. Jo, helt sikkert, men man kan selvfølgelig sige, hvis jeg må lige starte med udgangspunktet, tror jeg, det er jo, at det, som jeg talte om lige før, de her 5 år, så møder jeg jo en engelsk kvinde, der hedder Vicky Wall, som har skabt Aurosoma, et engelsk fagforeningssystem. Hun var i Danmark på det tidspunkt. Og så tog jeg derned, det var i Roskilde, og det var et meget stærkt møde, både med hende og også med farverne. Det er sådan 2 farvede olier. Jeg kender godt, ja. Og så, så begyndte jeg på en eller anden måde de på en eller anden måde blev en del af mit personlige liv, og også blev en del af mit virke, om man vil. Ikke? Ja. Og så ville på en eller anden måde, det var lige tilbage i 90'erne jo. Og dengang var der jo ikke sådan noget internet, Instagram, halløjsa. Men der var en af de her olier, der på en eller anden måde var landet i Litauen. Og så hende fra Litauen fandt umiskendelig vej til mig. Og så begyndte jeg at undervise. Jeg rigtig mig i en del år faktisk i gamle Østeuropa, Litauen, Letland, og også i Moskva, og også undervist en del i Sverige og Slovakiet, Tjekkiet. Så jeg har undervist rigtig meget i farver, fordi, som jeg nævnte før, tror jeg, det blev et sprog for min egen indre verden. Og det er altså farver er ikke bare farver er en bevidsthed. Farver er også forbundet, hvis vi skal tale om Frank, der har skrevet bogen Bevidsthedens udstråling, der også går ind i hele den viden omkring de forskellige lag af vores aura og energifelt. Og man kan sige, det på den måde, så er farver jo, det er ikke kun følelser og sanser. Farver er noget, vi kan arbejde meget bevidst med, også i forhold til vores følelser, vores tanker og det spirituelle. Men anyway, det så jeg skal nok lige komme til det. Jeg kan godt tænke mig at stoppe dig der, lige fordi at, det var det spørgsmål, jeg stillede. Jeg ved godt, du er bare nu. Men så, du har selvfølgelig tænkt over, hvilket tøj du har på i dag. Og det, jeg har lidt viden, har gået på nogle af Franks uddannelser, har læst noget i hans bog osv. Så jeg har lidt viden, men nu forestiller der sidder nogen, der slet der tænker, at det der med farver har bevidsthed. Hvad betyder det egentlig? Og så kunne du, hvis du nu så kunne bruge din egen farve, du har taget meget grøn på, kan jeg sige. Grøn og turkis. Grøn og turkis, ja.
Men grøn er jo sådan en, man kan kalde, selvfølgelig er der mange, der sikkert ved, at grøn er til vores hjertechakra. Men grøn er jo også en balancerende farve. Ja. Og grøn giver også en oplevelse af rum, både en rum indvendigt og en rum omkring dig. Sådan en følelse af, der er en oplevelse af, at der er rum og nærvær. Ja. Og så turkis. Turkis er jo en farve, som jeg oplever selv den her meget turkis. Ja. Hvad hedder det? Og det er jo en farve, der går meget, der har meget at gøre med det frie selvudtryk. Mm. Ja. Okay. Ja. Vi var kommet fra Vicky og Arizona. Ja. Og så på et eller andet, jeg tror 27 jeg kan ikke huske nøjagtigt, år siden, der mødte jeg så Frank på en messe i København, hvor han var over og spille med Crozet-skåle, hvor ham og han sammen med en anden havde også fundet ud af at arbejde med farver i forhold til, hvis du har det bag ved dig, farver og krystaller. Ja. Og på en eller anden måde, så mødtes vi der, så var det ligesom det. Det bestod ligesom bare, altså på en eller anden måde, vi havde et fælles sprog, men jeg tror bare, det var et af de der møder i livet, hvor der er ikke så mange ord. Det er hjertet, der taler. Ja, helt sikkert. Og det jeg egentlig også gerne vil vide, det var hvordan, så gik det bare sådan helt naturligt, at så begyndte jeg at undervise sammen, altså hvor Frank har sådan kompetence meget omkring drømme og også farver selvfølgelig, men det var rent fysisk praktisk, der mødte jeg jo dig, jeg husker det inde på det der drømmekursus. Ja. Og det er jo, det har vi stadig til gode, når Frank engang kommer med den her podcast og høre om det. Det skal vi ikke tale om nu. Men hvordan var den rejse? Var det bare sådan, så nu sætter vi os ned og laver et program, og jeg hjælper dig med det, eller hvordan udviklede det sig? Det udviklede sig vel egentlig sådan, at jeg opfordrede Frank meget til at formidle hans viden. Ja. Fordi jeg synes, at den er helt unik. Det er den også. Ja. Fordi den er virkelig, hvad skal man sige, det er noget, han selv har erfaret. Det er noget, han er viden, ikke kun viden omkring, han har erfaring omkring det. Ja. Så jeg opfordrer ham meget til at dele det. Så jeg tror, det var sådan, på den måde, det egentlig startede med. Så det er ligesom en form for katalysator, for han kom bredere ud, end han havde tidligere. Ja. Det kan vi godt. Ja, det lyder sådan, det du siger. Undskyld, hvis det er en fejltolkning. Nej, men det betød, at jeg havde arbejdet på den måde, på det tidspunkt i København, han boede i Aarhus, så på den måde, så var det naturligt, at han kom derover og underviste i både drømmetydninger, og senere også, så skrev han den her bog, Afrens energifelt, hed den første, og siden den så omdøbt til bevidsthedsudstråling. Ja. Så det er jo, på den måde, så er det jo, altså jeg elsker det selv at være en del af de kurser, fordi den meditative tilgang, som han har, det er jo noget, jeg selv ynder rigtig meget. Ja, rigtigt. Ja. Det ved jeg ikke, om jeg svarer på dit spørgsmål. Jo, det var det. Det var sådan, men det jeg hørte dig sige, det var ligesom noget, du synes, han skulle ud med, og det var han med på. Ja. Og så du støttede ham i det. Ja, basically. Og er det stadigvæk... så kunne jeg godt tænke mig at høre, nu er vi i 2025, og jeg var på det sidste kursus med jer lige før corona, tror jeg nok. Vi lavede nogle retræter og sådan noget, hvor I kom og lavede jeres stillingskoncerter. Du var der, og Frank var der. Sådan, så det er jo 5 år siden efterhånden, så tiden går hurtigt. Hvordan er jeres virke i dag? I er jo også blevet 5 år ældre, kan man sige. Det er sådan set, hvad man kan kalde det samme. Altså, Frank han underviser stadigvæk rigtig meget, både i København, men også, også hjemme hos os i Odder. Ja. Og også, online kurser. Ja. Så det er jo meget det, han laver, og når han er i København, så er jeg med, ikke? Ellers så laver jeg mine egne ting, kan man sige. Ja. Men altså, det er jo en, hvad skal man sige, det er jo en stor gave, og også jeg er dybt taknemmelig over at kunne dele det med min mand, ikke? Ja. Det er helt sikkert. Ja, nu prøver jeg lige på at sige, det jeg ved, du laver, for jeg har selv prøvet det hele. Ja. Du laver massage, healingsmassage, hvor du også bruger farverne og olierne. Gør du stadig det i dag? Ja, men ikke så meget, fordi i dag der formidler jeg mere og underviser mere omkring både eteriske olier og farver, og hvor jeg også sætter det sammen egentlig med energifeltet. Okay. Det er sådan
det nye, jeg har skabt inden for de sidste 1,5-2 år, hvor jeg laver sådan en, hvor jeg både arbejder med olierne i forhold til det, hvis vi tænker aura, det eteriske felt, hvor jeg arbejder med olierne i forhold og farver, i forhold til astral, mental og spirituelle felt. Så jeg lavede en hvor jeg ligesom forbinder de 3 områder, som jeg selv er meget glad for. Ja. Så men altså formidling, det er stort set det, jeg laver allermest i dag. Ja. Både det kan være derhjemme, det kan være online, det kan være rundt omkring, hvor jeg holder foredrag om olierne. Og desværre er det jo sådan stadigvæk, men det kommer nok, at man ikke kan dufte en podcast endnu, en filmoptagelse, men der er faktisk en olie, som vi har sat på her, som laver sådan en underliggende note, kan man vel sige, en duft, en bergamot. Ja. Kan du lige fortælle, hvorfor er det den, du synes, du skal på i dag? Hvad kan bergamot? Ja, altså bergamot, det den kan, det er jo, altså for det første så er citrusolie jo altid gode proteindiffuser, eller forstøver, fordi de har den der umiddelbare sådan lethed, opløftende. Ja. Og bergamotter har både den der både opløftende, og så har der sådan nogle, hvad skal man sige, det er også biokemi, eteriske olie. Ja, så der er også nogle molekyler, der er afspændt, ligesom lavendel. Så har den her evne til både at få vores mellemgulv lidt til ro, og så mærker vi den her lethed, opløftethed. Så den giver sådan den løfter sindet, kan man sige. Ja. Okay, vi er jo sådan lidt i et astrologisk forum, og der er en planet, der hedder Neptun. Nu gør vi meget simpelt, den står for healing, helbred. Den er skiftet tegn her den 30. marts, det er ikke så lang tid siden. Og den måde, som nogle af dem, jeg lytter til, har tolket det, det er en sundhedsrevolution. Og jeg ser jo noget af det, du har lavet i mange år. Det er ligesom blevet mit skjul, kan man sige, og i Danmark er det faktisk, nu jeg selv arbejder meget på apotekerne, det er faktisk nærmest ulovligt at tale om eterisk olie. Det er, man må ikke sælge eterisk olie på danske apoteker, man må så godt på franske, italienske og tyske, men i Danmark må man ikke. Så det er jo ikke kun Danmark, vi taler sundhedsrevolution. Jeg taler også med Lars omkring, nu taler vi noget, ham der er i jazzbutikken lige nu, Trump, han har jo også et udtryk, der hedder Make American Healthy Again. Altså han har også en mission for, at amerikanerne, som er blevet meget overvægtige osv., at nu skal de ligesom ske i den anden hånd, kan man sige. Så der er jo nogle tendenser både fra Trump og fra universet om, at der sker noget med helbred lige nu, eller man begynder måske at tænke anderledes, kan man sige. Ikke? Hvad tror du, den sundhedsrevolution, som jeg er sikker på kommer på vej, hvad tror du, den kommer til at bestå af? Jamen, jeg tror egentlig også, jeg vil sige, at det er en sundhedsrevolution, men også, at det faktisk er, jeg tror, mennesker i det hele taget, også med de omstændigheder, der er i verden, jeg tror, at der er en indre nødvendighed af at tage vare på sig selv. Jeg tror, det er sådan, det er natur, det kan jeg jo se og opleve rundt omkring mig, også når jeg holder foredrag, at der er virkelig den her, der er virkelig en indre nødvendighed, nærmest sådan, at jeg må tage skeen i min egen hånd, eller jeg må tage vare på mig selv. Og det er på mange planer, når vi taler sundhed. Fordi altså, på den måde oplever jeg jo også, at det er universet, eller hvad vi nu. Altså, det giver os også nogle at bevæge sig også, at forsøge at inspirere os til, og forstå også, at vi er jo mere end vores fysiske væsen. Altså en oplevelse af, at vi bliver nødt til det som min lille, men altså, jo mere vi forstår, vi er og at forstå, vi er en del af en større sammenhæng, der hele tiden er i spil. Altså, og kan vi virkelig begynde at læne os ind i det i os selv, det er det, der giver frihed. Så kunne jeg godt tænke mig, at fordi vi talte lige kort sammen, inden vi gik i gang her omkring, bad dig om at vælge 3 olier, som du synes kunne være en del af den sundhedsrevolution. Og den må jeg godt tænke mig at prøve det på. Jeg ved det der, når du plejer at gøre det på, det er, at du dufter til den, jeg dufter til den, så sender jeg den rundt herover. Ja. Så på den måde, så tænker jeg, at vi alle sammen ved, hvad den duft handler om. Altså kan det være, der kommer nogle spørgsmål, men du kan måske lige forklare det med, hvor hurtigt den kommer rundt. Altså man dufter til den, jeg husker det noget med 12 sekunder og sådan noget, og så spørger den på, at den rundt i hele kroppen. Alt det der, du plejer at sige måske. Ja. Og det er også, hvis jeg må tillade mig, må sige noget inden da. Det må du gerne. Det er din podcast. Ja, okay. Du må gerne sige noget. Ja. Hvis jeg spørger så pænt. Jo, det er jo,
vi er jo vant til at tænke, når vi tænker helbred, så er vi vant til at tænke, at der er nogen, der skal fortælle mig, hvad jeg skal gøre. Der er nogen, der skal fortælle mig, hvad jeg skal anvende, for eksempel af medicin. Ikke? Og når man arbejder for eksempel med eteriske olier, der jo er biokemi, og vores krop er biokemi, så det er vigtigt at give, hvad skal man sige, mennesket sit eget frie valg til at finde lige præcis, for eksempel, den eteriske olie, de kan mærke, fordi de resonerer. De kan mærke, den her, den gør, at det giver dem, hvis det er ro, de har brug for, eller klarhed, de har brug for. Altså, så det er faktisk, man selv vælger. Man får selvfølgelig noget vejledning, men man vælger selv. Det vil jeg også kalde en del af sundhedsrevolutionen. Ja. Fordi vi er vant til altid at spørge alle andre, eller spørge en læge, eller vi går også, altså... Bliver læger så vi har ikke brug for læger mere? Og selvfølgelig brug for læger i den grad. De kan, altså, læger, alt er respekt for læger, det de kan, ja, ingen tvivl om det. Men man kan sige, skal jeg gå videre lige ud af det spor, eller skal vi tage... Bare lige sige, hvad du... Altså man kan jo sige, de ude, jeg arbejder med, det er fra et firma, der hedder doTERRA. Og de går jo også meget ind omkring at have videnskabelig evidens for, hvad de her olier kan. Ja. Så der er netop fordi, at dem der grundlag, kan man sige, doTERRA, det er jo for eksempel, det var en læge, og det var to andre. De var alle sammen olieentusiaster, og havde noget erfaring med, hvad de her olier kunne. Og de ville lige præcis gerne gøre dem tilgængelige for mange, og også for den almindelige, traditionelle, hvad skal man sige, sundhedsvæsen. Så derfor ved de, hvor vigtigt det er, at vi har viden omkring, hvordan de virker, hvordan de arbejder sammen med cellerne i kroppen. Ja. Så den arbejder sammen med cellerne. Ja, nu skal vi først prøve den, inden jeg siger, hvad den egentlig kan, hvad jeg var med, ikke? Ja. Så det man gør, eller det I faktisk gør, når I tager sådan en dråbe i jeres hånd her. Man kan købe den på apotek i Tyskland, eller man kan købe det her online selvfølgelig. Ja. Altså, olie er anerkendt. Ja. Jeg har arbejdet 25 år med apoteker, og i Frankrig er det sådan, at der er en farmaceut, der fortæller, hvilken olie du skal bruge, hvis du har psoriasis, eller hvis du har andre problemer. Ja. Det er fuldstændig så anerkendt som alt muligt. Ja. I skal ikke hælde så meget ud, den er møgdyrt, men jeg kommer til at hælde alt for meget ud. Jeg går lige herover, så får ham her. Du får lidt på din hånd. Og så sender jeg den videre herover. Fordi, ja. Så det man gør, det er, at man egentlig så sådan hænderne, så det er langsomt op til næsen. Fordi de kan være lidt, de er meget, meget kraftige, fordi de er rene, de her olier. Så kan de godt være lidt kraftige. Og det er duft til dem. Det er nogle dybe vejrtrækninger. Jeg kan tage hænderne lidt væk og tage dem op til næsen igen, fordi næste gang I tager dem op til næsen, der kan der være nogle andre toner, nogle andre nuancer af den her olie, I kan mærke. Fordi der faktisk sker, når vi dufter til en olie, så sender vi et biokemisk signal til vores limbiske system, vores følelseshjerne, som egentlig sender det her biokemiske signal videre til vores hormonsystem og nervesystem og organer. Så lynhurtigt, der sender I faktisk et biokemisk signal til jeres både krop og psyke. Og den her, den har sådan en evne til at balancere vores nervesystem. Så den er god til at få et nervesystem til at falde til ro, samtidig med at man bevarer en klarhed. Så hvis man stiller den ind i alle parlamenter i verden, og som en diffuser eller en forstøver, så kunne man træffe nogle mere velovervejede beslutninger. Det vil jeg uden frygt, ja. Vil du mene? Ja, det kan godt være, at man lige skal ned og have noget olie til solar plexus og alle emotioner også. Men hvad hedder det? Men det er helt klart, den får os til ligesom at få den der nervesystemer eller hjerner, der sådan kører op i for højt gear til at falde ned i sig selv, så man ligesom også igen får en større, hvad skal man sige, klarhed og overblik. Og så er der også en olie for, immunforsvaret, og det er også en olie, der er regenererende, også på celleplan. Og hvordan man så skal, hvordan og hvorledes man så, det skal man selv mærke efter, altså hvis man har, Man kan sige, at man kan bruge olierne aromatisk, det vil sige den måde, vi gør nu, det er, at vi får den her duft og det her biokemiske signal.
Sådan, og så kan vi jo mærke det her nu. Mm. Man kan også bruge den her olie indvortes under tungen, fordi på den måde vil den arbejde lidt anderledes i kroppen. Der vil den meget styrke vores immunforsvar. Man kan også bruge den på kroppen, hvis man har for eksempel det vi må sige, det er jo, hvis man skal sige det på den måde, det er jo, at den styrker sunde celler. Så hvis man har områder, hvor det vil være godt, så kan man anvende den der for eksempel. Jamen, jeg har selv haft erfaring med, jeg havde en klinik i København, inden jeg flyttede tilbage til Aarhus, og jeg havde andre terapeutklinikker eller klienter. Jeg havde blandt andet en, der var en syrisk ung mand, som var meget traumatiseret. Og så gav jeg ham sådan en græsart, fordi du havde sagt, at man kunne tage den indvortes. Den smagte ikke særlig godt, men det virkede. Altså, jeg fik ham til at drikke den, fordi så drak jeg den også lige selv, ikke? Men egentlig skulle jeg nok have gjort det på en anden måde. Men det gode med de olie her, det er jo, at man kan, de fleste af dem kan man godt indtage. Ja. Ikke alle, men de fleste. Ja. Så. Ja. Og det er noget med, hvor rene det er, og så videre. Ja. Altså, ja. Præcis. Så frankincense, det er den ene del af træstadsraket i forhold til sundhedsproduktion. Det vil jeg sige. Fordi den får et nervesystem til at falde mere til ro, og også at man ligesom kan få den her mere større indre klarhed. Ja. Nu gav du mig jo kun 3 valgmuligheder. Så det er bare lige for at leve inden for konceptets tidsramme. Og den næste, det vil så være en blomsterolie. Der stod sådan og tænkte længe om, men jeg valgte lavendelolien. Ja. Fordi det er sådan en olie, der er gængs for så mange situationer. Ja. Fordi alle blomsterolier, som lavendel er, de har den her beroligende effekt. Men samtidig også meget forløsende. Og lavendelolien er en olie, den er balsam både for vores krop, og den er balsam for sjælen. Og sådan en dråbe lavendelolie på hjertet, det kan give noget ro til sådan ængsel, urolighed, eller hvis man føler sig alt for sensitiv til den her verden. En dråbe lavendel her, den kan give noget ro, så man bedre sådan kan være i sig selv, og dermed også i verden. Og samtidig er det også en olie, der er god for, hvis man har noget sorg for eksempel. Så det er sådan en, eller nogen bruger den til at falde til ro, inden de skal gå i seng. Og til jeg har fået den anbefalet for mange år siden, da vi havde små børn, en ekskone og jeg, til at smøre under fødderne på børnene, så sov de bedre, sagde de. Det sagde de på et fransk apotek, så den købte vi der straks, og gjorde det også. Eller man kan have sådan en forstøver inde i børneværelset for eksempel, ikke? Og man kan også bruge lavendel i forhold til, den er også en naturlig antihistamin for eksempel. Man kan også bruge lavendel for eksempel, jeg brændte mig lige den anden af, men jeg var ikke for hurtig, ellers kan man hurtigt tage noget lavendel på, og så healer det lynhurtigt. Det der er lidt faldgruppen det der måske er lidt svært at forstå for nogen, også mig selv, det er, at man kan lynhurtigt sige, at lavendel kan bruges til alt, lyder til. Det er mange forskellige ting. Og det er jo det, som, jeg ved ikke, har du oplevet den skepsis for andre? Jamen, det kan ikke passe, man både kan bruge det til at sove og til at Okay. Ja. Men altså, skal man sige, jeg går egentlig ikke så meget ind i den. Nej. Fordi det jeg egentlig spørger dem om, jamen er der noget, du har brug for? Så lad os prøve. Så får du en oplevelse. Ja. Og så har de fleste som regel et eller andet, de godt kunne tænke sig at få noget hjælp, støtte til, eller hvad man skal kalde det. Ja. Og så tager vi den derfra. Ja. Og så er det meget via, jeg spørger ind til, hvad er det for eksempel? Jeg har et spørgsmål. Ja. Bare lige spørge mig selv. Jeg har haft såkaldt kronisk astma, fra jeg var 15 til 45. Og der gik det væk. Eller, det gik helt væk. Jeg holdt op med at tage medicin, fordi jeg begyndte at lave meditation og vejrtrækning. Men jeg kan stadig mærke, at mine lunger er ligesom mit svage punkt. Ja. Og jeg har måske hørt det engang, men jeg spørger alligevel. Hvis jeg skulle tage bare én olie hver dag, i forhold til, at så lunger kan også være gammel sorg, det er sådan, jeg tolker det selv, men det er måske lidt for. Men det er i hvert fald, lungerne er mit svage punkt, når jeg det. Ja. Hvad for en olie kunne være god til mig så? Ja, altså jeg vil jo lave en blanding. Hvis jeg En blanding, okay. Okay. Fordi jeg vil forsøge at gå hele vejen rundt. Ja. Fordi til lungerne, det er jo både at give noget mere, få noget mere ild til lungerne. Der er en, der hedder ære, som jeg har brugt. Og der er eukalyptus, er jo en af de olier, der virkelig får ilden helt dybt ned i lungerne. Og som du selv siger, hvis man tænker kinesisk medicin, der er der en følelse forbundet,
eller energetisk tilstand forbundet med organerne. Og der er det jo så rosenolien eller lavendelolien, en blomsterolie, samtidig med. Fordi så favner du både for ilt, og så den mere energetiske, følelsesmæssige, hvad skal man sige, situation. Ja. Skal vi dufte den der også? Ja, det må vi da gerne, når vi er klar over det. Ja. Jamen altså, vil du ikke fortælle, hvad vi... det vi gør det samme med den, men den blander sig jo så med den, vi havde på før. Ja, så det I kan gøre, I kan prøve at smøre den her på, og et andet sted, hvor I smurt lavendel, eller frankincense på, eller heroppe på håndledet, eller i den anden hånd. Sådan, hvad der ligesom, hvor I kan få plads. Og den er altså rigtig god for mig, kan jeg høre. Ja. Jeg er lige ved at tage trøjen af, når jeg går. Jamen, det gør du gerne. Nej. Den er virkelig dejlig, ja. I kan godt mærke, at den her er helt anderledes, end jeg havde før. Er det rigtigt? Jo. Ja. Det er sådan de der blomstole, man bliver sådan velbehag, føler sig næret, ja. Roligende, afspændt, og samtidig også sådan lettet. Så det er sådan nogle olier, der favner. Blomstole, de favner os. I selvomsorg. Lad os tage den sidste. Ja. Og der er så, har jeg så valgt en olie. Den sidste er sundhedsrevolutionen, for til at Præcis. Først en for nervesystemet, en anden en for hjertet og det følelsesmæssige, kan man sige, og også de andre ting, jeg nævnte. Og den her, så valgte jeg også en bladolie, fordi bladolie er jo stimulerende. Så valgte jeg sådan en meget gængs olie, pebermynte. Så den må I så tage i stedet, hvor jeg ikke lige har taget de andre. Den har jeg brugt rigtig, rigtig meget til mine lunger også. Ja, altså, den er også rigtig god. noget. Altså den har jeg nærmest... Fordi det den kan, det er jo, at den ilter os. Ja. Og den ilter også meget, som du ved, du kan virkelig mærke sådan, du får ilt op i hjernen. Så du mærker den der sådan større klarhed. Prøv at komme ind på tungen, ikke? Ja. Så mærker sådan klarhed, mental klarhed. Man kan få luft. Og samtidig kan man også tage den indvorte, som der er rigtig god for sådan et tarmsystem, der sådan lige har brug for at blive balanceret på den ene og den anden vej. Så den kan man tage som et dråbe i glas vand. Ja, det er sådan. Ja, jeg har gjort lige. Ja, præcis. Og samtidig så er den også smertestillende. Så man kan også bruge pebermynte, hvis man lige har lidt hovedpine, så lige lidt i nakken. Man skal bare huske aldrig lige at klø sig i øjnene bagefter. Nej, det kan man ikke. Ikke fordi det er farligt, men det er bare ikke særlig rart. Nej. Så det kan man både bruge til det smertestillende og til fordøjelsen og til luftvejen og klarhed. Så det er sådan en, også der spænder vidt, ligesom lavendel gør. Så det er, altså nu talte vi om, nu går vi lige lidt tilbage til astrologien. Altså du er ligesom en, der, som jeg ser, der virkelig favner, der bare på en meget kreativ måde har sat de forskellige kompetencer, du nu har været, eller du måske har haft med hjemmefra. Altså, at du er super sensitiv. Det står ud over helt horoskop, ikke? Altså, du kan jo både mærke og se og føle og rigtig meget, ikke? Og de evner, det er jo de evner, jeg tænker, vi skal bruge her. Dem har du så brugt, og du har sat et liv sammen, hvis man kan sige på den måde, hvor du har både de her, først det der med de der andre olier, som jeg ikke lige kan huske, arosomer, og så nu det her, og så det, du laver med Frank, og så videre. Og det, du ligesom både bruger sammen med Frank, men også bruger i dit eget regi, det er jo det med farven, eller farvehealing, kan man sige, ikke? Så hvis vi nu har de her 3 olier i vores survival kit, de kommer snart ud fra Beredskabsstyrelsen sammen med 40 liter vand og så videre, så skal man også de 3 olier måske, det kan man da håbe på. Fordi jeg tror rigtig meget på, at i den her tid, det eneste vi kan gøre, det er ligesom prøve selv at bevare roen, og så være med til at sprede den ro, i stedet for at gå med på, hvad der ellers kan være, panikstemning og så videre. Og det tænker jeg, min egen erfaring er, for det kan en olie godt hjælpe på. Helt sikkert. Ja. Og nu, hvis du leger lidt med tanken om, hvis man så skulle have 3 farver med, hvad skulle det så være for en 3 farver? Ja. Og så lige fortælle lidt om de farver, selvfølgelig, for du vælger, men du må også lige få 5 sekunder til at tænke dig om. Du er jo tvilling, så du tænker hurtigt. Ja, men de 3 farver, jeg vil vælge, det er rosa, blå og gylden. Ja, fortæl hvorfor. Ja, og rosa, det er en farve, der er, man kan lave nogle meditationer med den. Det er jo en farve, der er meget forbundet med hele vores hjertechakra.
Og hjertechakra, det er selvfølgelig vores relation til os selv og relation til andre mennesker. Det er jo det medmenneskelige. Men også, ja, det medmenneskelige. Og det at kunne favne sig selv og kunne favne andre i en forståelse. Man kan også kalde det en accept. Det at kunne rumme sig selv og andre. Så rose vil altid være god. Man kan anvende ved at indånde, hvad hedder det, farven, og tænde Så til hjertet. visualisere farven, Ja, så indånd. ja. Og så lade sig favne af farven. Så er man for eksempel i en urolig verden, hvor man let kan ryge ud af et eller andet emotionelt spor og væk fra sig selv, så er Rosa rigtig god ligesom til at komme ind i sit hjerte igen. Og man skal også finde ud af, hvad det egentlig er, der gør, at man er røget ud af det der emotionelle spor der, hvor man har mistet sig selv. Og egentlig også, selv man måske ikke kan forstå et andet menneske, så i hvert fald acceptere dem. Det er en accepterende farve. Ja. Så har jeg sådan lidt, måske et tåbeligt spørgsmål, jeg stiller alligevel. Hvis jeg så gerne vil altså nu har jeg boet i Frankrig, der er rigtig mange mænd, der går i rosa skjorter, eller lyserøde skjorter. Ja. Og det har jeg også gjort ved lejligheder selv, men det er jo ikke, det er jo sådan, det er jo ikke så maskulint. Men vil det have en effekt, tænker du, hvis man så rosa mere i bybilledet, eller rosa streger, eller folk havde rosa skjorter på? Ja, men man skal så også bare vide, at farverne, det er jo det, du arbejder med, men det er jo ikke sådan, så giver det, så får du accept 1, 2, 3. Nej, det ved jeg godt. Ja, altså, bare for at rosa kan jo også få det frem, som egentlig adskiller os selv fra os selv. Det kan være, for eksempel har jeg oplevet nogle gange, at man kommer ind i rosa på vores kurser, der kan komme sorg fra, man kan også komme frustration fra. Det der er vigtigt for os at favne, kan også komme frem. Bare man også er opmærksom på det. Ja. Men selvfølgelig kan farver spiller der ind, men det er klart, når vi så, et af selvfølgelig, hvad vi klæder os i, men når vi sådan anvender farverne med vores opmærksomhed, så vil det nok have en lidt dybere, hvad skal man sige, indflydelse på os og også på vores medmennesker. Ja. Okay. Ja. Okay. Så, hvad er den anden farve? Ja, det er så blå, sådan lysblå. Fordi dem folk, vi anvender de her farvemeditationer på kurser rosa til at skabe balance i det, vi kalder det astrale, det vil sige det emotionelle, følelsesmæssige, blå i det mentale. Fordi lysblå giver sådan en mental ro. Plus det, at lysblå giver os hvis man skulle også sige det, det giver os også kommer ind i et felt i os selv, hvor vi kan overgive os til noget større. Noget, der er større end vores personlighed. Vi er stadigvæk en personlighed, men vi er jo også noget langt ud over det. Vi er jo et tidløst væsen. Og den blå farve, den vil ligesom kunne få os ind i den her overgivelse. Og den healing, blå er også en healingsfarve. Så den vil helt klart give os både noget, sådan en overordnet ro og healing. Ja. Og sådan mental større, vi oplever mere i en helhedsperspektiv. Og gylden er farven for det spirituelle felt. Så gylden er jo en farve, der også faktisk, det er fra det spirituelle, men det er også en rigtig god farve for solar plexus. Og de her tider, hvor frygt fyrer derudad for fuld udblæsning, gylden til solar plexus. Er det den farve, jeg tror nok, man kan se den kamera, er det gylden, det er mere orange? Ja, det er sådan lige mere orange. Okay. Gylden, det er måske lige den lampe, det er sådan, måske ikke helt guld, men der overad. Altså ligesom du har på rammen der bag dig, ikke? Okay, ja. Sådan en gylden farve. Og det gylden giver os, det giver os en tilgang til en oplevelse, altså vi ligesom ikke lader os køre rundt i manesen af vores egne emotioner. Men vi ligesom kan bevare den her indre overblik, men også en oplevelse, altså man kan læne sig ind i den gyldne farve, så vil du opleve mange gange i meditationer, hvordan du kommer ind til et felt, vi kan kalde vejledning, eller indsigt. Og det er der altid. Jeg vil godt lige prøve, jeg har prøvet det, det giver rigtig god mening, når man sidder en hel dag, eller måske bare en time.
for mig. Jeg har prøvet det, men hvis nogen, der ikke har prøvet det, altså nu tænker nu vil jeg godt meditere på gylden. Så finder man en guldramme frem. Jeg bruger bare et eksempel. Så kigger man på den, og så lukker man øjnene, og så visualiserer man den farve. Så bruger du simpelthen dit åndedræt. Så hver gang du trækker vejret ind, så oplever du også indånder en gylden farve. Og når du udånder, ligesom så, lader den sådan favne dig, så godt man kan. Det er øvelse gør mester. Ja. Men så det er meget, brug åndedrættet samtidig, det er en rigtig god måde at gøre det på. Og så det er jo svært at sige, hvad det vil give, men som regel, når folk oplever, hvordan den gyldne farve er omkring dem, så kan de jo ofte mærke, at der er noget, hvad kan man sige, tidløst, de kan læne sig ind i, hvor det også er en beskyttelse og en vejledning fra. Og det er ikke sådan, at der kommer en eller anden engel og visker ind i ørerne nødvendigvis. Det er ikke på den måde. Altså, det kan da godt være, det kan godt være. Ja. Men altså, mange gange er det langt mere enkelt og naturligt vejledning, end vi tror. Og så er det jo ikke et quick fix. Det er jo ikke noget, man gør én gang, og så er man oplyst. Det er det ikke. Nej, men det er men vi har erfaring med, og jeg har erfaring med, at gør man det over for eksempel et halvt år, en uge rosa, næste uge, blå, og næste uge gylden, eller hvordan man nu skifter, det vil give en langt mere, det man kalder synkronicitet mellem de forskellige dele af os selv, vores følelser, vores tanker, og vores, tidsløse væsen. Det giver en ren motivation også, gør det? Ja. Det var det, og mine den her, det er jo ligesom, at der kommer mere sammenklang mellem de forskellige aspekter af os selv. Så har jeg et spørgsmål, fordi den farve, som vi bruger rigtig meget, det er den, I kalder ferskenblomst. Ja. Og den, nu har jeg lige været til Franks meditation her for nylig online, hvor han brugte den igennem. Den kan jeg huske for mit indre øje. Altså, hvorfor nævner du ikke den? Den er ikke lige så vigtig som rosa, eller hvad? Jo, den er da lige... Det var fordi, de tre har vist sig at have en god balancerende effekt. Men ferskenblomst, det er sådan en mere specifik farve. Det er måske ikke den første farve, man sådan siger til folk, tager og laver en åndedrætsøvelse med den. Okay. Fordi den arbejder på nogle dybere lag i det, man kalder vores harområde. Ja. Og de dybere lag, der kan komme måske dybt ind i nogle svigt, man har oplevet, eller noget dybt, der virkelig er... Den hjælper os til at give slip på noget, vi har dybe bindinger i forhold til. Ja. Så det er måske ikke lige det første, man gør. Okay. Men ellers er det jo en fantastisk farve. Ja. Hvordan tager du din egen medicin hver dag? Fordi sidder du selv og laver den meditation hver dag, eller er det noget, du gør, fordi du har nogle klienter, du gør det sammen med en gruppe, eller sætter du op hver dag og mediterer alene eller sammen med? Altså jeg vil sige, at det jeg altid har gjort, og faktisk lige siden derfra slut 20'erne der, jeg har sådan jeg lærte en gammel kristusbøn fra en irsk kristusbøn af St. Patrick's bøn. Det er det, jeg gør, og så opstår farverne egentlig, når jeg ser og beder. Og så farverne på den måde, de spiller altid ind. Ligesom når jeg anvender olie, så for mig har de her olier også farver. Ja. Og når jeg giver healing, så er det også farver. Så farverne er ligesom et sprog eller en navigator, jeg navigerer efter, ikke? Så du visualiserer farver, du sender igennem med dine hænder? Nej, det jeg egentlig gør, det er jo, at når jeg giver healing, så lader den farve, der kommer. Altså, jeg gør mig ligesom åben. Ja. Og den farve, der så viser sig, det er så den, jeg bruger som en navigator. Og så kan der være, der kommer andre farver hen ad vejen. Og så kan der selvfølgelig være nogle bestemte tilstande hos det menneske, hvor jeg for eksempel ved nogle ro og indånder rosa, eller og så bruger jeg for eksempel rosenolie, eller magnolieolie, eller hvad der nu må være brug for. Jeg tænker, at du møder nok ikke så mange skeptiske ingeniørtyper i din praksis, eller gør du? Jo, altså det vil jeg faktisk sige, jeg møder mange forskellige mennesker. Ja. Og ved du hvad, altså... Hvad er den hurtigste bedring, du har oplevet, at du kommer ind i en eller anden meget kritisk sygdom, et eller andet, både psykisk eller fysisk? Hvor hurtigt kan det ske, eller hvor langsomt tager det? Jeg var for eksempel på en messe for nylig, hvor
Og der var en, der sådan, så jeg har sådan noget uro i hovedet, og sådan ADHD-agtigt og sådan noget. Så gav jeg på, okay, så jeg så, jamen prøv den her, det var så frankincense. Og så blev hun sådan først sådan, ej, det var altså lidt, det var lidt mystisk det her. Og så, gud, fik jeg helt ro i hovedet. Nej, det var virkelig mærkeligt. Altså, jeg tænker, jeg tænker måske sådan en alvorlig fysisk sygdom eller psykisk sygdom. En alvorlig fysisk sygdom, det er ikke instant healing, if you ask me. Altså, for at sige men jeg tænker også med din healing-session, det kan godt være, der har været nogle ting, hvor folk altså rejste sig fra sengen og stod der sengen og gik, eller ikke fordi du skal nødvendigvis. Men altså, det kan være, altså, rejse sig fra sengen og gik, altså, jeg vil sige, det kan være smerter, folk nærmest øjeblikkeligt mærker, kommer en lindring med. Ja? Det kan også være noget, et sorg, de kan mærke nærmest, at det letter ikke, at det forsvinder, men man kan bedre være med den. Ja? Men altså, apropos det du siger med, altså, jeg er sådan meget en type, der tager mennesker, hvor de er, så hvis der kommer en ingeniørtype hjem, som du lige spurgte om, jamen, så vil jeg jo tale til ham ud fra, hvad skal man sige, jamen, ud fra hvor han eller hun er. Ikke? Men min oplevelse er altså med de her olier, og det er faktisk en af de ting, jeg rigtig godt kan lide ved at arbejde med olierne, det er, at du kan ud til mennesker på, altså i alle mulige, hvad skal man sige, både sociale lag og alle mulige folk, der kommer med hver, altså ingeniør eller healer eller en ung pige, eller, fordi de kan mærke, hvad det gør ved dem. Og det kan man ikke tale sig væk fra. Selvfølgelig er det ikke alle, der tiltrækker, men man kan ikke tale sig væk fra, hvad de her kan gøre. Ja. Så jeg vil sige, jamen, altså hvis folk er skeptiske, det må de gerne være for min skyld. Men det er oplever, jeg skulle lige se sat i verden for, eller det som er min intention, hvor end jeg er, jamen det er at tage udgangspunkt i, vil de lytte til, eller har de et ønske om at få indsigt i det, jamen så deler jeg gerne, og ellers lader jeg være. Ja, men jeg har nok været en skeptisk type, men altså, jeg vidste jo ikke, at jeg kom af med min astma, som jeg havde fået at vide var kronisk, og gået til læger og taget medicin for i 30 år, og fået at vide, at jeg var kronisk allergisk over for støttemidler. Ja. Og nu kan jeg være fint sammen med støttemidler, og jeg har ikke gjort andet end at begynde at trække vejret, som jeg plejer at sige. Så siger folk til det, men vi trækker også vejret, det er så på en speciel måde. Ja, men jeg oplever simpelthen, at når man selv har sin egne erfaring, så kan folk jo mærke, og det er jo det andre mennesker, ligesom hvis jeg oplever, at mennesker har erfaring om noget, så bliver jeg jo også nysgerrig. Det kan godt være, at jeg stadigvæk er skeptisk, men jeg bliver lidt nysgerrig. Altså folk kan mærke, at det her er noget, du virkelig brænder for, eller hvad man skal kalde det, ikke? Ja. Jeg kunne godt tænke mig at lige stille sådan et rigtig stort spørgsmål. Nu har du er født i 1958, ikke? Ja. Så, og din far har lige hørt, fortalte han er 99, still going strong, eller i hvert fald lever stadigvæk, og har stadigvæk livsmod og så videre. Så du har jo gode gener, kan man sige. Så sandsynligt for, at du bliver over 100 år, den er ret stor. Altså ud fra det genetiske, i hvert fald kunne man også med din mor og så videre, ikke? Hvis du skulle spole 20 år frem, hvad skulle dit liv så indeholde der om 20 år? Hvis alt er muligt. Hvis alt er muligt? Når alt er muligt. Når alt er muligt, ja. Jamen, det er klart, altså, jeg vil jo egentlig sige, efter min mor gik bort i efteråret, der oplever jeg jo, altså, det har givet mig, altså det giver mig egentlig, altså jeg har, altså hvad skal man sige, jeg udbreder egentlig endnu mere det, jeg brænder for, fordi hvad har jeg at miste? Hvor jeg før holdt mig tilbage, fordi jeg ved jo, jeg har altid været en eller anden form for pioner, og folk har tænkt, ej, altså, men det er egentlig ikke, det kommer, altså det lader jeg mere sådan, det er ikke noget, jeg tager ind på samme måde, som jeg har gjort før. Så det jeg egentlig har som budskab, eller som ønske, det jeg gerne vil give andre mennesker, det vil jeg gøre endnu mere. Og jeg ved da, hvis man skulle sådan et ultimativt ønske, det ville jo være måske at kunne skabe et sted, hvor der er mulighed for, at man kan både arbejde helt traditionelt,
Og så er der også veje, man kan arbejde med healing og olier. Altså at man laver de her synteser. Altså det, jeg tror, jeg vil blive ved med at formidle, og jeg har på fornemmelsen, at det kun bliver mere. Og hvis du, altså, har du lyst til at dele den bøn med mig, eller med os? Ja, gerne. Hvordan praktiserer man, at du siger den højt, og så gentager jeg, eller er det bare sådan, at vi kan lytte til den, eller jeg kan lytte til den, eller dem, der hører den her podcast, kan lytte til den? Hvis du gerne selv vil gentage den, så gør vi det. Vil du gerne det? Men det kunne jeg godt tænke mig. Ja. Er det på dansk, eller hvad? Jeg vil helst sige den på engelsk, er det okay? Ja, det er okay. Eller vi kan også godt gøre det. Så kommer bare med jysk accent heroverfra, så det er okay. Da. Du vil gerne sige på den måde, du selv bruger den på. Ja, det gør jeg på engelsk, for den måde, jeg selv har lært den på. Ja. Så jeg har nogle spørgsmål bagefter, hvad du egentlig har sagt, men nu bare lige prøve bare ligesom at, og hvis man har lyst til i rummet at sige efter, så gør man også det. Ja, men det er en, som sagt, en gammel irsk kristusbøn, og den starter sådan her. Christ be behind me. Christ be behind me. Christ be below me. Christ be below me. Christ at my left side. Christ at my left side. Christ at my right side. Christ at my right side. Christ in front of me. Christ in front of me. Christ above me. Christ above me. Christ within me. Christ within me. Christ in the darkness of my thinking. Christ in the darkness of my thinking. Christ in the light of my being. Christ in the light of my being. Christ in the color of my aura. Christ in the color of my aura. Christ in the sound of my speech. Christ in the sound of my speech. Christ in the form of my body. Christ in the form of my body. Tak. Ja. Og den siger du inde i dig selv eller højt? Ja, den siger jeg inde i mig selv. Så det er sådan, det her, ja, fordi det tror jeg, det starter på den måde, så ligesom det her, det er bibeholdt, og så kan det være at anvende olier eller farver samtidig med, ikke? Ja. Men det jeg godt kan lide ved den her, det er, at den har, altså, den favner ligesom det hele menneske. Og nu tror jeg, at tidspunktet er kommet til, at vi ikke er så stort publikum, men jeg er stadig et publikum i dag. Jeg er Palme søndag, og nu taler om Kristus. Det var den søndag, hvor han var inde på Jerusalem på et æsel. Ja. Og påsken er jo den helligste periode for kristne, og det er vi jo alle sammen her på en eller anden måde. Men hvis jeg lige må sige det, altså Kristus for mig er en bevidsthed. tilstand. Det er med på, men der var også en person, der Jesus, han havde bevidstheden, han havde Kristus bevidsthed. Det må man sige. Ja. Er der nogen, der har nogle spørgsmål til alt det, der er blevet sagt? Altså er der nogen, der har nogle sygdomme, de gerne vil have diagnosticeret og hjulpet med? Er der nogen, der har... Det er jo helt anonymt, man ved ikke, hvem der sidder. I kan bare spørge, og Marianne vil helt sikkert svare på hvad som helst, fordi hun har været meget igennem, ved jeg. Der er meget stille. Jeg har et spørgsmål til en specifik af olierne der, den hedder, jeg tror den hedder Blue, kan det passe? Blue, Deep Blue? Ja, det tror jeg. Den har jeg duftet til på et tidspunkt, hvor jeg bare, altså den kan bare et eller andet, den taler virkelig meget til mig, jeg ved ikke, hvad det er, den gør. Men kunne du mærke, hvad det var, den talte til, Ida? Nej, jeg kunne bare ikke få nok. Jeg havde bare lyst til hele tiden, altså jeg kunne simpelthen ikke få nok af den. Og det er en blandingsolie. Ja. Der er både pebermynte i faktisk, og der er også, en hedder Blue Tansy, det er en kamille. Ja. Og kamille, det er jo en meget antiinflammatorisk olie, meget beroligende olie. Og så er der en olie, der hedder evighedsblomst, eller Chrysamine, som også er en olie, der er meget healende og healer væv. Og så er der en ylang-ylang i, som også er en meget beroligende olie. Så det er en sammensætning, der meget går ind på, for eksempel på smerter. Den bliver anvendt i forhold til smerte, fordi du både noget antiinflammatorisk, noget smertestillende, og noget, der giver bevægelse, og noget, der healer væv. Så det er en, der er rigtig, rigtig mange mennesker, der anvender. Og det kan være lige fra gigtsmerter til lidt ondt i hovedet, til lidt i et knæ, eller bare for den der sådan, den er både beroligende og sådan styrkende eller stimulerende samtidig. Ja.
Var det et svar, eller? Ja. Så den er fantastisk at anvende. Ja. Det er en af dem, jeg altid har med mig. Ja. Står også på mit toiletbord hjemme og i mit køkken. Og, ja. Den er god i hvert fald. Den kan Det er det helt sikkert. Ja. Lavendel, må man tage den indvortes? Jamen, så skal der ligesom være en årsag til, at du gør det, fordi du kan gøre det i forhold til dens antihistamins virkning, men du kan også bare i gåseøjne duft til den. Er der en årsag til, at du gerne vil anvende den indvortes? Nej, bare vi skal... Ja. Altså for det første er det ikke en olie, jeg tror, de fleste synes smager specielt behageligt. Men det er mere en olie, du vil bruge. For eksempel, hvis du har brændt dig, hvis du har nogle sår, for eksempel. Den er antiinflammatorisk også, og den er rigtig god for huden. Så, og samtidig så har den der meget beroligende psykiske virkning. Ja. Og godt for et hjerte. Alle vores hjerter har altid brug for et eller andet, tror jeg. Der er ingen hjerter, der ikke har brug for noget selvomsorg. Jeg er lidt nysgerrig på det der med indvortes brug, fordi jeg har altid tænkt, altså det der med, at der er jo nogen, nu ved jeg ikke, hvad præcis de har for nogle olier, men der er jo nogle olier, som er antibakterielle og altså også svampe og sådan noget. Ja. Jeg tænker bare, når man tager dem indvortes, kan der være en risiko for, jeg har været lidt skeptisk med det, fordi jeg tænker, der kan være en risiko for, at man også kommer til at dræbe nogle af de gode bakterier. Altså, eller hvad? Ja, altså det jeg vil sige, det olierne er, det er det, der hedder, de vil altid gå ind og balancere. Så det vil sige, at altså, og på den måde kan man roligt anvende dem indvortes, men selvfølgelig gøre det med omtanke. Ja. Der er ingen grund til bare at tage en masse olie indvortes, det giver ikke mening. Nej. Men man kan sige, selvfølgelig hvis man har for eksempel svamp i maven, eller hvad det er, jamen så vil du kunne anvende tea tree olien. Og jeg vil sige, det er meget, meget vigtigt for mig at sige, at man kan kun anvende olier, der er rene indvortes. Ja. Man må simpelthen ikke anvende olier, der ikke er rene indvortes, fordi det er klart, der er måske noget, de er måske blandet op med noget kunstigt fremstillet, og det er klart, det vil ikke være godt at anvende indvortes. Men man kan sige, du kan også anvende olierne for eksempel under fødderne i forhold til det, ikke? Men man kan tage dem i en periode, det er ikke noget, du gør. Det er ikke noget, du anvender indvortes i længere perioder. Nej. Også der er heller ingen grund til det, fordi altså, man hjælper ligesom kroppen til at kunne hele sig selv, kan man sige, ikke? Ja. Så der er nogle olie, man kan anvende indvortes. Det kan man mere være for det antibakterielle, antisvamp eller kamøllefordøjelsen for eksempel, ikke? Ja. Men ellers er der egentlig ikke nogen grund til at anvende olierne indvortes. For eksempel også den der frankincense for den sunde, hvad nu vi må sige, den er styrker sunde celler. Ja. Okay, ja. Så det er sådan en forebyggende olie. Så igen er det jo også sådan, hvornår anvender jeg olie, anvender når sådan, det er helt forfærdeligt, når det er sådan, altså det at anvende noget forebyggende, det er jo det, der egentlig er, hvad skal man sige, det optimale, vil jeg sige. Fordi eteriske olier, det er jo livsenergi. Så nogle gange spørger folk mig også, hvad for en olie skal jeg bruge? Så altså, bare anvend en eller anden olie, fordi det er simpelthen, det er eterisk energi, det er livsenergi. Og jeg kalder dem levende budbringer. Fordi de går simpelthen ind og samarbejder med vores krop. Ja. Og det der gør det rent kemisk, for eksempel frankincense, den kan gå direkte ind for kroppen. Altså hvis man tager et almindeligt medicin eller en slags, så skal den igennem leveren og snyde leveren, kan man sige, og det er ret hårdt for leveren, alt kemisk fremstillet. Men fordi det er naturligt, det synes jeg er så fantastisk, så går det direkte ind i cellerne og begynder at virke. Ja, og nogle virker mere selvfølgelig. Nogle af olierne, som citrusolier, har mere små molekyler, så de vil let kunne arbejde. De vil let kunne gennemtrænge cellemembran, derfor er de også gode ved virus, for eksempel. Ikke? Ja. Og nogle andre olier, som frankincense, der arbejder mere på cellemembranerne og med protein. Nu skal vi ikke blive fortægt. Nej, men bare for at sige, at der er mange måder, de arbejder i kroppen på. Du spørger dig om noget. Ja, for nu siger du det der med, at frankincense er godt for cellerne, og den er godt at tage forebyggende. Ja. Og du sagde før, at man skulle ikke bare tage
olierne indvortes for at tage dem, men nu har jeg jo så lyst til at tage frankincense hver dag. Når Den kunne du, men det er jo mere, hvis du vil anvende noget for antibakteriel og sådan noget. Okay. Det skulle jeg helst sådan Ja. fortage sig, ikke? Yes. Ja. Men frankincense, altså hvis jeg kommer og siger, at jeg vil gerne tage den en drop hver dag, så vil du sige go, eller vil du sige, det for meget? Nej, det vil jeg da sige go, og samtidig vil jeg også sige... Jeg har gået rundt og duftet af Franklin så meget, at mine venner ikke vil være sammen med mig, så jeg er ikke sikker på, at det er en god idé. Okay. Nej, det er jo nogle olier til nogle og andre olier, altså så er det meget med olier. Men altså, altid holde pauser, der er ingen grund til at... Altså, Nej. det er altid holde en pause indimellem, se hvordan kroppen... Altså, det der er vigtigt, synes jeg, det er at være i dialog eller kommunikere eller med det, man gør, om det er så mad, man spiser, eller olierne, man anvender, ikke? Altså, det er ikke bare et eller andet remedie, sådan, ja. Det er levende. Ja. Er der andre, der har nogle spørgsmål? Ellers har jeg et afsluttet spørgsmål. Ja, jeg har vist et spørgsmål. Det var Spørgsmål løs. lidt, og jeg ved ikke, om det lige er dit område, men siden du arbejder med farver, så tænkte jeg, at det måske kunne være det. Jeg har været lidt nysgerrig på farver i drømme, fordi at jeg tror kun jeg drømmer, altså uden farver, så har jeg én farve, som jeg ved går igen en gang imellem. Sjældent en gang imellem. Men så er den altid meget sådan markant, så er det ligesom én ting, der ligesom lyser op. Og det er rød, men det er den eneste farve, som jeg kan huske, jeg nogensinde har drømt om. Og hvad for nogle andre symboler er der i de drømme? Jamen, det er forskelligt, for det er sådan i forskellige drømme, men det, jeg er bare nysgerrig på det der med, at det er ikke rigtigt. Der er ikke nogen andre farver, der ligesom jeg mindes, når jeg vågner, men den der røde er markant. Og hvad for en nuance af rød er det? Det er sådan en meget klar rød. Det er sådan en meget postkasserød. Okay, Ja. Og du ved sikkert også, at den røde farve er til det, vi kalder rødchakra. Ja. Så det kan være, altså, det vil være godt at vide nogle af de andre symboler, der er omkring det, fordi hvad er budskabet. Men det kan også være, altså farver kan være nogle, vi har brug for. Farver kan også være nogle kvaliteter, vi har. Ja. Så nogle gange, når også i drømme, hvis der er nogle farver, der bliver ved med ligesom at komme, enten kan det selvfølgelig være et budskab om et område, der er vigtigt for os at have opmærksomhed på, og så de andre symboler i drømmen vil fortælle, hvilken form for opmærksomhed. Men farver kan også, altså man kan sige, i det vi er jo tidsløsende væsener, så er vi jo, det du har med dig ind i det her liv, af dine kvaliteter, det kan man jo også se i auraen, opfange, sans i auraen, som farver. Som nogle kvaliteter, du har at bære med dig, og sikkert også, det vil også være det, der gør, det hvilken vej du vælger i livet. Så rød kan også være den styrke, du har, for eksempel. Ja. Det kan være en af dem. Det kan være, altså rød er jo også, rødsakken handler også om vores ressourcer. Ja. Det giver rigtig god mening i hvert fald. Ja. Så hvordan du kan omsætte det. Ja. Fordi uden rødsak kan vi ligesom ikke omsætte det. Nej. Spændende. Så har jeg et afsluttet spørgsmål. Ja. Jeg har sådan et symbol her. Den hedder Vølverviken. Det er Thors hammer, ikke? Ja. Og så tænker man, det er meget voldsomt noget, men Thor, han var faktisk det, der svarede til Jupiter i det astrologiske. Jupiter, det er jo den store gud, som kærlighed, altså, kærligheden at tænke på at få noget tilbage, etik og så videre, ikke? Og hvis du skulle ønske noget, hvis du ligesom havde den kraft, som Thor har, eller Jupiter har, altså, hvis du skulle sende et ønske ud i forhold til, hvordan verden ser ud, i forhold til næste generation, eller i forhold til de valg, vi skal træffe lige nu, og hvad der skal ske. Hvis du så ligesom havde altså det jeg mener, du vil have fuldkommen magt. Ikke? Du kan kaste den her hammer. Og det er jo det, jeg tror på, at vi alle sammen har en rolle at spille. Ikke? Ja. Men lad os forestille, at du var Jupiter. Det vil sige, at du kunne få alt til at ske. Ja. Hvad vil du så ønske? Så vil jeg simpelthen ønske, at mennesker kunne forstå, hvilket enorme potentiale de har i sig selv. Og i det øjeblik, de forbinder sig med de kvaliteter, potentialer, der også er forbundet med det, man kan kalde guddommeligt eller tidsløst. Når man virkelig kan begynde at forstå,
hvad vi kan, hvad skal man sige, læne os ind i der. Den tillid, der opstår der, kan forandre os selv, kan forandre, har den her transformative kraft. Ja. Altså den mulighed har et hvert menneske. Tillid og en oplevelse, og virkelig, hvis man kunne give mennesker sådan nærmest sådan, ligesom man kunne sige, hvis man tog den farve hen over himlen, og pludselig kan man, eller sådan mennesker kunne opleve, hold op, besidder jeg sådan en indre mulighed, sådan en styrke, sådan en, hvad skal man sige, støtte, vejledning, og kunne læne sig ind i det. Det vil jeg ønske for et hvert menneske. Og det er måske fordi, det var det, jeg selv, hvad skal man sige, oplevede, da jeg havde min lille Pluto-transformation der i 20'erne. Det var det, jeg lænede mig ind i. Og det er også det, jeg formidler i healing, i olier, i farver. Altså, det er det, jeg healer igen, eller det, jeg formidler. Fordi når mennesker mærker det, det kan jeg jo se, det har jeg jo erfaret, så sker forandring. Og med de ord, der vil jeg gerne sige tusind tak i hjertet. Tak, at du kom her i dag på Palmesøndag. Og der er nogle gæster, der har siddet lidt tid og ventet på knækbrød og ost og rødvin, og det er det, vi skal ind til nu. Så tak for nu. Jamen selv tak, Jacob. Tak fordi du inviterede mig. Tak. Og tak til publikum. Vi giver Marianne en lille hånd.